Hej! I dag der har jeg tænkt mig at vlogge, og det har jeg tænkt mig at gøre de næste kommende dage. Jeg ved ikke lige, hvor mange dage endnu det ender med at blive. Men i dag, der er det. I dag der er det torsdag den 31. oktober. Halloween! Og vi har været i skole fra jeg starter vloggen lidt sent, fordi jeg gad simpelthen ikke filme, mens jeg var i skole. Nu har vi været hjemme stille med i bil. Så kører vi ud for at skulle handle ind til hendes chef. Ikke? Ja, vi skal handle ind til Frejas chef. Ned til caféen. Og efter kører vi hjem. Freja skal lige kigge på en aflevering, og jeg kunne godt spise nogle popcorn. Senere, så klokken 18, skal vi være ved Arch. Fordi der er noget hyggefis, hvor vi skal skære græskar og noget training day. Så har vi handlet i et Lidl, og vi skulle have fucking 30 mælk. Og når vi er på vej ud, så har vi stillet de der kasser der oven på hinanden, oven på den der rulletingling. Og så vælter det næsten bare, så meget Freja hun bare... Fuck den der Mercedes-bag, den er røvfed end mi. Den har bare sådan nogle lilla i paneler. Ej, du filmer. Jeg har ikke nøglerne til caféen. De ligger derhjemme. Pranker du mig? Nej. Nu er vi endelig ankommet. Og nu skal vi have lagt alle tingene ind på lageret. Hold nu kæft, mand. Er der nogen, der gider høre på dig? Skibidi-du-du. Skal jeg is? Ice cream. Nu er vi inde på Frejas arbejde. Freja snakker lige telefon med sin chef. Men det er et mega hyggeligt sted, Freja hun arbejder. Vi har noget, der er valgt, der har måske til date. Vi har et blæsevejr. Vi har 35 minutter til, at vi skal køre afsted igen. Lige ankomme hos Freja. Og hvad? Jeg har lige glemt, det tager en halv time at køre ind til Arch fra mig af. Okay, så du siger... Vi har et kvarter. Ja, det er Kona. Så jeg har også det her. Meget cool. Freja giver lige hårdt. Se, hvor sød Kona hun er. Jeg har min armbånd, du skal på. Lige vil vi godt se de bukser. Og så det her er min highlighter, Ja. som har siddet på min hånd i halvanden dag nu. Seriøst, Kona. Og the star Må of the show. vi se på Og shot? bukser. Bam! Ja. Og det er sådan, de ser ud. Og de er meget korte. Synes du det? Ja. Hun skal være en tigermis. Hvis nogen har et par tiger jeans shorts i en størrelse extra large, så bytter jeg gerne. Mest common. De er dine small. Så de er små. Er du okay, Kona? Måske kan Kona passe dem lidt bedre, end jeg kan. Sådan, Kona. Nu er du klar til Halloween. Ja, det er mig. Ui, Kona, slap af. Og skal jeg lave lidt. Ej, du er for cute, Kona. Du er for cute. Jeg har den, ikke? Yes. Wow. Wow. Jeg elsker, hvordan sådan her. Jeg bare rigtig prøver at filme Kona. Du afbryder mig. Jeg afbryder ikke. Jeg er vigtigere end Kona. Det her er det vigtigere end Kona. Mangler du en powderpuff? Du bruger ikke puder, der? Jeg mangler en powderpuff. Gør du? Ja. Vil du have en? Ja. Yay, Koni. For jeg manglede en Koni. Og de er altså sådan Nu er vi på vej videre til Arch. Vi hørte The Weeknds nye sang, og det er kommet ud i dag. ej. Vil du godt høre den? Ja, nok. Sådan der. Så er vi fandme ankommet. Så er vi dem, der er på vej. Det bliver en lidt sjov oplevelse, sådan at man skal se folk på den måde i dag, føler jeg lidt. Hvad? At det bliver lidt lol. Sådan, ikke at være på arbejde, men man er bare derinde. Ja, det er din første gang, ikke? Jo. Ja, du var ikke engang til jobsamtale, vel? Nej, det var jeg ikke. Det kan jo ikke blive mere. Vi er i gang med at... Vi har haft vores training-møde ting. Er det min? Ja. Så nu spiser vi pizza. Ja. Og Freja har fundet ud af, hvad for en pumpkin vi vil lave. Og vi vil lave... Det er lidt en surprise. Hvad er det? Er det øl? Vi skal i hvert fald glæde jer til at se vores pumpkin. Ja, den er cool. Altså flad. Men lige nu spiser vi pizza med kebab og pommes. Er den fyldt op? Det vil jeg ikke. Lidt lol.
Prøv lige. Altså, jeg tror, det bliver det er så meget godt med det hyggeligt græskar der. Nu går jeg på posejagt. Har I en pose her? Det er ikke lige der foran mig, kan jeg se. Men... Vi har også en kost, hvis der er. Der står også lige der. Hvad med en gris? Stop. Ej. Jeg skal bruge En pose. En pose. Livestreamer du igen. jeg tager overhovedet på din kæreste, eller hvad? Nej, jeg har ikke nogen kæreste. Din skønhed kan ikke beskrives med ord. Men tal kan 3 ud af 10. Det er bare rigtigt. Ej, nu tager vi. Jeg siger snart op. Snart bliver så lidt op. Nå, tak. Funnel. Funnel. What the fuck? Hvorfor er den så? Nej. Nej. Det er ikke dumt. Jamen også... Jeg har også en pose. Stop! Skal du ikke have den hen over hovedet, eller hvad? Kom, jeg skal have Så kan det være, for det synes, du er lidt fedt igen. Så jeg har lige hentet en pose til dig, og så... Okay. Jamen, det er fordi, jeg nu fandt jeg selv. Fordi der kom en anden hønsetøs og hønsede rundt. Ej, stop. Det tog dig 10 minutter. Nej, vi gør... Den har lidt smilt sig. Virkelig dårligt udgangspunkt. Og det der. Jeg glæder mig. Gå og spise. Hvad laver du? Nu er jeg vlogger. Vi har tegnet sådan ansigtet. Jeg skal lige lys i. Okay. Så Freibel færdig. Ej, jeg er god. Ej, jeg synes virkelig, det ligner godt. Prøv at se vores Innsbruck-billeder. Er du klar? Ja. Det er ret godt. Jeg kan ikke se dårligt. Jo, sådan her. Ja. Og så sådan der. Ja. Godmorgen. Nu var det den næste dag. Og jeg vågnede klokken lidt i 8 dag, fordi jeg havde adgang til pre-access til at købe den nye Planet Nusa-kollektion med FCK. Så jeg skulle være klar i morges til at kunne være en af de første til at købe det der. Så jeg endte at købe en t-shirt. Så kom jeg afsted. Jeg ender altid med at komme for sent ud af døren. Det er seriøst lige meget, hvad jeg gør. Så kommer jeg altid for sent ud af døren. Okay, nu er klokken blevet 4. Og jeg har været i skole, og nu er jeg så kommet på arbejde. Jeg var lige ude og skulle sætte p-skiven, for det havde jeg glemt, det skal man huske. Men ellers så er jeg på arbejde på Farms Kitchen lige nu, som er den sødeste lille hyggelige thai-restaurant. Så er lige her. Mega hyggelig. Og det tror jeg bliver stille og roligt i dag. Puha, siger jeg bare lige. Det var nok den hårdeste vagt, jeg længe har været på. Jeg havde ikke tid til at filme noget som helst, for der var bare gang i den. Nu hurtigt hjem til Signe, hent hende, for jeg har fucking travlt. Nu holder jeg ved Signe. Og fun fact om Signe, der er, hun altid kommer for sent. Altså, jeg tror ikke, hun ved, hvad det vil sige at have travlt, for hun er ligeglad. Og jeg er typen, der hader og stress, for jeg stresser fucking nemt. Og sådan, hvis jeg kører om 2 timer, og jeg er ikke engang hjemme. Der er Halloween i dagen på Arch, og der skal jeg ret vilde ting. Ej, Signe! Signe! Jeg så lige shit-talker der! Til min vlog. Jeg sagde, jeg tror vitterligt ikke Signe, hun ved, hvad det vil sige at have travlt. For hun er bare travlt, vi har 2 timer. Jeg er stresset. Så har jeg været i bad og gjort mig klar. Og Signe, hun er stadigvæk i gang, for hun er langsom. Hun ved jo stadigvæk ikke, hvad travlt vil sige. Vi har ikke travlt. Men hvad er klokken? Nu er vi dem, der er smuttet ud af døren. Så har det godt, Mimi?
så er vi ankommet til Arch. Ja, det skal jeg. Okay. Og der er simpelthen så mange mennesker i byen. Skal vi fortælle stories her? Ja. Så sker der det, at vi kører hen ved Kongens Nytorv af. Og så holder vi lige pludselig stille, fordi der er en bil foran, der holder stille. Og så er der en pige, der ligger så oven på den bil. Og så går hun så af. Så går hun ud foran min bil. Så skal hun til at lægge sig på min bil. Så mig og Signe, det er en fucking prank. Så vi tager bare hornet i bund. Begge to. Vi sidder bare sådan her. Indtil at hun er sådan her, får et chok. Og sådan, skal hun slappe af. Og vi tænker bare, nej, du skal ikke ligge dig på min bil. Det var simpelthen for mærkeligt. Og folk de var sådan her, wow, rolig. Sådan, nej, ikke rolig. Bare ryk dig fra min fucking bil. Så er det ind. Ej, det bliver så spændende det her. Jeg glæder mig til at se, hvordan det ser ud. Klar, hvis jeg ser på det i væggen. Nej, altså, der har jo alt muligt fis i dag. Nej, vi siger ikke snakke om det kan jeg ikke. Nej. Nej, det var. Jeg ved ikke, hvad Clara skylder. Men folk kigger rigtig skørt derovre på klubben i dag. Der skal ske nogle skøre ting. Skat. Jeg savnede dig i onsdags. Nå, jeg var syg. Nej, jeg havde en rigtig dårlig vagt. Se, sådan her. Nu filmer den. Den filmer nu. How long is between that number and yours? No time at all. Jeg viser jer lige. Der er et til. Det skal lige vises. Det er jo det sjoveste. Hej! Så er der det her også i dag. Må jeg godt få en Red Bull? Uden sukker. Hvad koster det? Det kan vi snakke om senere. Nu har vi lige fået at vide, hvordan vi skal være i dag. Og det bliver ret mærkeligt, fordi hvis vi går igennem ved siden af her ligger der en stripklub. Og der skal vi jo bare sige det igennem den der stripklub. Og maske. Så der er ikke nogen, der kan genkende mig. Ingen må vide, jeg har bare holdt af. Ingen ved, at det er mig. Nu står vi herinde ved siden af med masker og det hele. Klar til nogen, der skal med filmen. Det er næste dag. Og det endte med... Jeg fortæller lige, hvad der lige foregik i går. For jeg fik ikke filmet så meget, for efter mig og Freja, vi fik fri. Jeg fik faktisk slet ikke filmet noget som helst. Men det, der skete, det var, at vi kom ind. Var vi sammen med nogle af de andre derinde. Og så var der jo de her shows, som slet overhovedet ikke var så slemt, som vi havde troet, det skulle være. Altså, vi havde jo tænkt alle mulige crazy ting, og det var bare slet ikke det. Hvilket var godt, kan man jo sige. Og det ender også med, at vi tager hjem mega sent. Jeg er nemlig først hjemme 6:30, og jeg fik endda set solopgang på vej hjem i bilen. Det var ret mega flot faktisk. Mig og Freja, vi fik der i hvert fald danset og sunget en del, og det endte også med, at jeg havde fuldstændig mistet stemmen, fordi jeg havde været syg her i starten af ugen, og min stemme kunne så ikke lige klare til lidt sang, åbenbart. Lige nu der er klokken 14:18. Og min plan er lige at køre op i centret for at kigge på nogle moonboots. Fordi at sådan nogle vil jeg sindssygt godt have, og jeg kan mærke, at det er dagen i dag. Jeg fik lige tanket bilen, for det havde den virkelig brug for, efter jeg havde lavet taxichauffør i går. Puha, det tog så sin tid at skulle finde parkeringsplads hernede. Fordi der var ikke nogen på det sådan normale. Så jeg er nede i kælderen, hvilket kun sker, hvis jeg er elbil, så jeg kan opleve. Jeg er ikke så vild med at skulle køre i den her bil op af sådan en stejl bakke, hvis jeg lige pludselig skal holde stille. Men nu er det ind, og så skal jeg kigge på nogle moonboots. Så er de købt. Jeg vil lave unboxing, når jeg kommer hjem, så I lige kan se dem ordentligt. Jeg er så happy for dem. Altså sådan, jeg har vel have dem. Og sidste år, men jeg kunne bare ikke lige helt sådan, tage mig ordentligt sammen til lige at købe dem. Der er den trætteste i byen, seriøst. Jeg har simpelthen ikke drukket nok vand i dag. Det er det første. Jeg tænker lidt, jeg vil lægge selvbruner i mit
ansigt. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig at være lidt brunere. For jeg føler mig så bleg, at det seriøst kunne være en prank. Nå, men lad os lige lave en unboxing på mine nye sko først. Se dem. Ej, de er seriøst. De er jo seje. Stadig jo. Jeg har puttet selvbrugen af hovedet. Og nu skal jeg hen for at hente Freja. Så hun hentet. Er den med? Ja, den er der. Du kunne have lagt den tilbage efter. Jeg har lige hentet Freja. Nå, lige må vi. Nu skal jeg lige have prøvet min dragt. Så vel. Wow! Det ligner pappa. Det er faktisk godt, synes jeg. Nej. Altså sådan, jeg kan ikke vise mig sådan her. Vloggen, det her kommer ikke til at ske. Så er der lavet make-up. Jeg putter linser i. Lidt bøvler med dem her, fordi de drejer sig. Så jeg lavede en lille missekatnæse, så har jeg fået lidt, meget lidt eyeliner. Bare sådan pudder eyeliner-agtigt. Okay, mine øjne, de sidder helt fucked. De holder i parkeringshus, så I ved ikke, hvordan man kommer ned. Eller der er en dør. Der er så chancen. Det er fordi lige nu skal vi til pre hjemme hos en af Frejas. Skal vi gå? Nå, jeg hopper lige ind her til sidst, fordi jeg laver en afslutning, fordi det fik jeg ikke gjort. Det hele sluttede meget bræt. Jeg håber, at I nåede videoen, ellers så ses vi bare i min næste video.